og velkommen til del 3 af vores nye De Maskerede Drengeshow. I dag har vi fået nogle spørgsmål fra nogle drenge. De spørger os, som spørger os, om vi kan lide Linse Kessler. Og jeg synes ikke, jeg kan lide hende. Hun er meget grum og uhyggelig, og hun går mine små bamser rundt. Hun kan ikke lide dem, nej. Så har vi fået et andet spørgsmål. Prøv at sige min bamser. Så har vi fået et andet spørgsmål, som hedder... Er du, hvad var det nu, det var? Det var sådan, om vi kunne sige, at jeg tisser på dig på latin, og det tror jeg Gael han kan. Det tror jeg godt, at Badushka kan. Ja. Vil du? Jeg sidder. Okay, det var så svar på jeres spørgsmål i dag. Kan I sige farvel? Farvel. Farvel. Har du noget at sige til seerne?